Det betyder rigtig mange ting. Det betyder glæde, motivation, træning, hårdt arbejde. Der er rigtig mange ting, som man kan lægge af tillægsord på det. Men først og fremmest, lige nu i hvert fald, en stor portion glæde og forventning. Så tror jeg, tænker lidt på de paralympiske lege, og så tænker jeg lidt på, at nu er gået så langt og trænet i så mange år. Så nu må jeg også lige gøre det sidste for, at jeg har gjort det rigtigt hele vejen igennem. Bedste råd til en 10-årig udgave af mig selv må være, at jeg skal blive med at ture og gå min egen vej. Og blive med at være mig selv, ligegyldigt hvad der sker. Og så altid huske på, at man skal være glad i det, man laver. Det er nok mine holdkammerater. De hjælper mig til at motivere mig dagligt. Vi hjælper hinanden.